Ruco Coat Handle til terrassedøre og vinduer. Montering af Coat Handle terrassedør. Det er vigtigt at holde terrassedøren låst, når du ikke er hjemme, så en tyv ikke kan bruge døren som flugtvej. Nu kan du få en kodelås, du selv kan montere og programmere til både terrassedøre og vinduer. Ruco Coat Handle er fremragende både som tyverisikring og som børnesikring. Cecilie vil vise os, hvor let det er at montere den. Pakken indeholder følgende. Coat Handle med batterier isat. Firkantpind fastmonteret i greb. Stjerneskruer, envejsskruer. Påkrævet værktøj, nedstryger, tusch, stjerneskruetrækker. Fjern det gamle greb på dørens inderside. Find firkantpindens korrekte længde ved hjælp af det gamle greb og marker længden med tuschen. Sav pinden til med nedstrygeren. Sørg for, at låserillerne i døren er ude, som når døren er låst. Coat Handle med stor bagplade leveres sammenfoldet i pakken, så her skal håndtaget drejes 180 grader, før det monteres. Hvis der er en udvendig plade på din dør, kan den fortsat være der. Du skal så koble den udvendige og den indvendige dørgrebspind sammen. Indsæt grebet. Skru det fast i den udvendige plade med stjerneskruerne, ikke med envejsskruerne. Kontroller, at låsen virker ved at låse op med standardkoden 112233. Lås ved at trykke på låseknappen. Nu kan du udskifte standardkoden med din egen kode. Tryk på låseknappen i ca. 5 sekunder. Lysdioden lyser grønt. Begynd at indtaste den nuværende kode, inden der er gået 5 sekunder. Hvis koden er korrekt, blinker lysdioden hurtigt grønt flere gange, før den lyser konstant grønt. Begynd at indtaste en ny 6-cifret kode, inden der er gået 5 sekunder. Lysdioden blinker hurtigt grønt, indtil du har indtastet det sidste cifre. Derefter lyser den konstant grønt. Indtast den nye kode igen, inden der er gået 5 sekunder. Hvis du indtaster den rigtige kode, blinker lysdioden hurtigt grønt flere gange. Hvis du indtaster en forkert kode, blinker lysdioden hurtigt rødt flere gange, og du skal begynde indtastning forfra. I det tilfælde er den gamle kode stadig gyldig. Hvis du ønsker det, kan du udskifte stjerneskruerne med de medfølgende sikkerhedsskruer. Du kan også montere Coat Handle på dine vinduer. Den fungerer på samme måde og monteres lige så nemt på vinduet som på døren. Programmeringen og brugen er den samme. Nu skal du ikke være bekymret for, om husets yngste beboere begiver sig ud på egen hånd. Og med Ruco Coat Handle på terrassedøren kan du trygt forlade dit hjem.